God lørdag aften. Jeg er hjemme igen. Jeg kom ud og gå lidt. Det var rart. Det skulle jeg have gjort mange måneder siden. Men jeg kunne ikke lade være med at tage til Netto og Lidl. Det er jo lørdag, så det blev så 100 kroner. Men jeg har lidt fornuft, de har jeg købt. Jeg har købt køkkenrulle og billig brød og sådan. Og lave på stejen, men der kommer også en pose tips med hjem til 10 kroner. Jeg har også noget video. Jeg har noget video for ud for. Så jeg vil lige til igen bare uploade det her. Så er I seng. Men jeg må komme ud og gå mere. Og få strukket min ryg, og sådan jeg har problemer med min ryg nu. Jeg har også taget 10 kilo på i vægt, jo. Og lad os tømme min rygsæk. Og så noget drik. Jeg spiser sådan en is til 8 kroner. Køb sådan en lækker bacon, jeg tror jeg skal lige vaske hende også. Men ikke noget slik. Så man skal gemme colaen væk. Vi kan godt komme herind. Så vi kiks til 5 kroner. Jeg skal gerne have min bukser. Jeg skal købe sådan en. Den er rigtig god, den her. Den køber jeg farmor. Sådan en bacon. Så der har været noget fodboldkamp, så der var masse politi på gaden. Det er en stor station. Der er så meget. Tre vogne og 10 mennesker og sådan noget. 10-12 budget. Du mener, jeg lige vil spise sådan en klap sammen. Jeg synes lige, at jeg bliver ikke.
der skal bukke dem op. Yes. Nå. Må jeg komme ud og gå mere? Der er lidt mere her. Jeg fik da købt noget fornuftigt. Det blev cirka sådan 100 kroner. Jeg vil så prøve min kredskredit igen. Jeg skal have til køkkenrulle, så det ikke bliver den med. Jeg har købt sådan noget bundebrød, 5 kroner. Så kan vi smage en klap sammen. Så det bliver lækre. Du må ikke lægge noget der, der kan brænde. Det her bundebrød, jeg ved ikke om det er lækkert, men... Det var i hvert fald billigt, 5 kroner. Den her er lavet på stejlen rigtig lækker. Og der er en, der er åben. Der er der. Lad os spise den først. Så tager 2 skiver mere. Den er rigtig god lavet på stejlen. Den smager rigtig bacon. Den der tulips bacon, der kan jeg godt have på stejlen. Lidl har en tron, koster 16-17 kroner. Det er også nok den dyreste også. Det er også de meget brugte penge for så meget af det også, ikke? De 2 kroner mere for at bakke lidt, der kan vel være lige meget. Så hvad så gør det?
Cola og løbosteg. Det passer ikke så godt sammen. Det er cirka færdigt nu. Det er så lidt godt, så gør ikke det der. Så. Så lad mig lige uploade min go-tours video. Yes. 3 lags køkkenrulleskrin, pakke toiletpapir med. Man må lige vente til de YouTube-penge kommer. Der er så det så kun lørdag og lang tid til tirsdag. Yes. Næsten færdig. Så må jeg komme ud og gå i morgen igen og få tilbage min ryg og sådan. Og ligge der mange måneder over mit hjørne her. Så klokken kommer helt ud.